Godt, så tag. Start med at tage nogle dybe indåndinger, hvor du ånder ind gennem næsen og ud gennem munden. Og tag et par stykker mere, hvor du ånder mere og mere ud, helt ned fra maven, helt ned fra det nederste bughulen. Nærmest nå helt ned til bækkenet. Og giv samtidig slip i hele kroppen, i musklerne, i benene og fødderne. Og brystkassen, og skuldrene, ansigtet. Og måske er det rart for dig bare at sætte et dejligt tilpas smil på, så du allerede øger din vibration gennem smilet. Og så mærk dit hjerte og mærk din hjerteenergi. Og mærk det her hjerte, som ligesom er det midterste energi mellem moder jord og så den universelle energi. Hjertet er en lille smule magnetisk. Forestil dig engang, at når du er i din hjerteenergi og din hjertebevidsthed, og så kan du faktisk give slip på en masse af dine tanker, give slip på en masse kontrol. Forestil dig, at du nærmest kunne leve gennem din hjertebevidsthed og gøre tingene fra dit hjerte, med dit hjerte, spørge dit hjerte, hvad der er mest sandt for dig, hvornår hjertet åbner sig, og hvornår det lukker sig. Så du bliver mere og mere bevidst om hjertet og lader hjertet være med i dit liv, til at tage valg i dit liv, og til at vælge vejen. Og finde vejen. Og være på vejen. Så forestil dig, at hjertets energi åbner sig en lille bitte smule, eller måske meget, alt efter hvor meget du føler er naturligt og rart. Og så send din bevidsthed fra hjertet og ned igennem gulvet. Og forestil dig, hele den her jord, der er under gulvet. Den jord, der er nede under gulvet. Og hele den her kæmpestore jordklode, du står på eller sidder på lige nu, ligger på. Hele moder jords energi. Og så lad din bevidsthed lige nu glide ned gennem jorden. Og helt ind til jordens midte, hvor du forestiller dig, en energi, en lidt sådan flydende energi. Meget, meget lys, måske næsten lidt gullig energi. En meget, meget kraftfuld energi, der er herinde i midten af jorden. Fuld af visdom, fuld af glæde, fuld af lys, fuld af fredfyldthed, fuld af kærlighed. Forestil dig engang, at du kan sende din bevidsthed helt ind i midten af jordkloden. Og blive del af den her flydende masse. Den her gule kugle af energi. Og du faktisk kan glide hele vejen ind i den. Bliv en del af kraften. Bliv en del af styrken. Bliv en del af sådan en helt fantastisk styrke, som er større end noget, man overhovedet kan sætte navn på. Men som forbinder os alle sammen. Forestil dig essensen af hele jordkloden er i den her kugle. Og al den visdom, der er samlet gennem tiderne, er i den her kugle. Og du kan lade op i den. Og lade op i dens energi. Og du kan lade dig hele i den her kugle. Og få al den kraft og styrke i dine celler, i dine atomer, i dine molekyler, i din bevidsthed, som du overhovedet har brug for. Og du kan sende
alle stress og uro og ubalancer ned i kuglen, som du eventuelt har i kroppen lige nu. Tanker, der er negative, spændinger. Følelser, der virker lidt for tunge og hårde lige nu, lad dem transformeres ved at komme ned i kuglen. Negative overbevisninger. Og ubalancer i dine knogler, i dine muskler, i dine organer. I forskellige kropsdele. Kan du give slip på? Og erstatte med kraften og styrken fra den her kugle. Og så forestil dig en gang, at du trækker kuglen med dig op igennem jorden, op igennem jordoverfladen, og så op igennem dine fødder og dine fodsåler. Så du mærker, at du har den her kugles energi med dig altid, og hver eneste skridt, du tager, bliver du opladt af dens energi. Forestil dig en gang, hvordan den her kugle den glider videre op i din krop, videre op langs dine knæ og din lår op til spidsen af din rygsøjle. Og så glider den videre op, og ligesom sender den en styrke, en urkraft videre op til alle dine chakra, dit rodchakra, dit harchakra i maven, dit solar plexus, som nu er styrkechakraet. Vækker den energi og styrke dig her. Og videre op til dit hjerte. Og du sender bevidstheden videre op til dit halschakra. Punktet mellem din øjenbryn, det tredje øje, det intuitive chakra. Op på toppen af hovedet til dit kronechakra. Og lad det åbne sig, og ligesom lad kuglen glide ud gennem dit kronechakra. Og du glider bare med din bevidsthed, med kuglen længere og længere opad. Gennem loftet og taget, forbi eventuelle skyer og helt op. Længere og længere opad, til du kommer forbi solen. Og længere forbi solen, helt ud forbi stjernerne, planeterne, andre galakser. Og længere opad, og længere opad, og længere opad, til du helt ud for inden universet. Hvor du glider ind i et hvidt, rent lys. Du nærmest bliver vasket i og healet i. Og du glider stadig opad, og opad, og opad, og opad, gennem lidt mere guddommeligt gylden lys. Som løfter dig endnu længere opad. Og ind igennem en lidt mere geléagtig masse, lidt fugtig masse, som indeholder alle regnbuens forskellige farver, som du glider lidt ind og ud imellem. Og måske mærker, hvordan en varm, varm pink farve, den omslutter dig, og gør dig lettere i din vibration, så du glider stadig længere opad, og opad, og opad. Til du ser sådan en åbning, længst oppe og glider op imod den her åbning og ind igennem åbningen og helt til et helt fantastisk, guddommeligt perlemoragtigt lys, og du glider ind i det her perlemoragtigt lys, og vi kan kalde det syvende plan, vi kan kalde det en meget, meget, meget høj bevidsthed, skabelsen, skaberen, Gud, du kalder det lige hvad du allerhelst har lyst til. Og du glider helt ind i centrum af den her energi. Helt ind i midten af den, hvor det hele det bliver skabt fra. Fuldstændig fantastisk perlemagtig energi. Hvor alle dine celler, de ligesom renser sig i den her energi. Vasker sig. Bliver til små happy smiley celler. Og forestiller alle de overbevisninger, der sidder fast i dine celler. Der har forplantet sig i dine celler. Alt det, du ikke kan, alt det, du ikke tør. Forestil dig engang, at alle de her negative overbevisninger, de bare bliver vasket af. Og alle de overbevisninger, der også har med penge at gøre. At de er farlige, eller at du bliver grådig og grisk af jer for mange, eller at du ændrer karakter, eller folk vil have for meget af dig, eller ikke kan lide dig længere, eller
Du kan få fiasko, hvis du prøver nogle ting, nogle nye ting. Forestil dig, at de bliver vasket af lige nu. Og alle overbevisninger, der også handler om dit selvværd, at du ikke er værd til at have så meget. Eller det har du aldrig prøvet før. Eller du har gjort noget forfærdeligt i dette eller et tidligere liv. Alle de mørke energier, der kommer fra din skyggeside, dem der ikke har været tilladt, men er fint nok, du skal have dem med dig. Forestil dig, alle de negative overbevisninger også bliver vasket helt væk. Og bliver erstattet med en højere vibration, hvor der er meget mere lyst, håb og kærlighed, tro. Og du mærker energierne i dig smelte sammen, så alle polariteter de begynder at blive forenet, integreret. Og du i stedet for har plads til, modsætningerne kan mødes i dig, både det maskuline og det feminine. Og det lejende og det mere alvorlige. Og både lyset og mørket. Så du kan tage mørket ind i lyset. Og herfra, så kigger du ned på jorden. Og finder dig selv nede på jorden. Måske der, hvor du bor. Der, hvor du arbejder. Eller det billede, der kommer til dig. Du får i hvert fald et billede af dig selv. Dernede. Kigger på dig selv herop fra en højere og højere bevidsthed. Og kigger ned, og du får lidt stilhed til bare at se, hvad du heropfra allermest ønsker at manifestere for den, du er nede på jorden. Og så bare gør klar til lige at vende tilbage igen. Måske er der meget mere, og så kan du gøre det igen. Og så bare lige nu, her fra syvende plan, så send din bevidsthed ned til moderjord. Send hele bevidstheden her fra syvende plan og ned til moderjord.
Og først så vil jeg bede dig bare om at høre, om der kommer et budskab fra moder jord. Bare hør, om der er et budskab til dig. Og så kan du bede moder jord om, at det du så før, der var fantastisk at have dit liv, at det er dit liv allerede nu. Bed om at manifestere det via moder jord. Måske så du ikke noget, men måske ved du nogle andre ting. Du ønsker, at du bare beder om, at det manifesteres i dit liv, at det allerede er i dit liv. Og så kan du sige tak. Og så bare mærke, at du sender al din bevidsthed ned i dine fødder, ned til moder jord, og mærker den energi, der er under dine fødder. Måske mærker du den tydeligt, måske mindre tydeligt, og det er lige meget. Du mærker den på en eller anden måde. Og så bare mærk, at du virkelig er i den her moder jord-energi. Og så tag nogle dybe indåndinger, og vend stille og roligt tilbage igen og åbne dine øjne.